Hvad hedder Mortens hemmelige kanal, og bliver han snart til den største dansktalende YouTuber? Få svaret på dette og meget mere i denne video, hvor vi går over 8 ting, du ikke vidste om Morten Mønster. Der kommer også en quiz, hvor du kan vinde et shoutout, men ikke mere snak, og lad os da bare komme i gang. Fact nummer 1. Morten Mønster blev født lige mellem jul og nytår den 27. december 1997. Det gør ham 23 år gammel og giver ham stjernetegnet Stenbukken. Stenbukken er en fornuftig, målrettet og meget ambitiøs type. Hun er realistisk med begge ben solidt plantet på jorden. Synes I, det lyder som en god beskrivelse af Morten? Lad mig lige vide det i kommentarerne. Han kommer fra Vojens, hvilket er en lille stationsby i Sønderjylland. Og det var i denne lille by, at han startede med at lave videoer. Fact nummer 2. Morten Mønster har lavet videoer, siden han var 11 år gammel. De fleste forventer nok, at hans første YouTube-video nogensinde er den ældste på hans kanal. Men det var dog ikke videoen om Nayas fødselsdag, der var hans allerførste. Han havde nemlig en kanal sammen med sin ven Jesper, som hed Jesmork. Tro det eller ej, men kanalen kan stadigvæk ses dagen i dag. På denne kanal lavede de to venner super mange sjove sketches, hvor de bare havde det sjovt. Det er helt komisk at se, hvor ung Morten var dengang, men man skal jo også huske på, at dette var 9-10 år siden. Fact nummer 3. I starten af 2012 stoppede Jesmork med at lave videoer, og dette var starten på Mortens kanal. Nogle måneder senere i december 2012 uploadede Morten nemlig sin første video til hans YouTube-kanal. Det var lidt anderledes end hvad han plejede at lave, for dette var nemlig mere en vlog. Men efter hans første video, så begyndte han at lave sketches, og der fandt han stor succes. Han blev inspireret af den store YouTube-kanal Smosh, som virkelig dominerede YouTube i 0'erne og starten af 10'erne. Man kan godt se, at han er fan af dem, og det viser bare, at selv de største YouTubere bliver inspireret af andre. Fact nummer 4. Som jeg nævnte lige før, så er Morten en af de største dansktalende YouTubere. Det skal lige siges, at når jeg siger dansktalende, så mener jeg, at de snakker dansk på deres kanal. Mange folk kommenterede nemlig på Alexander Husum-videoen og sagde, at folk som Craner og Magmamusen var større end Alexander. Selvom de er danske, så snakker de ikke dansk på deres kanal, og derfor tæller de ikke. Men Morten tæller i hvert fald. Han har nemlig 397.000 subs, hvilket er så let væk fra 4K. Det gør ham til den anden største dansktalende YouTuber, og hvis han følger sin abonnentvækst, som han gør, så vil han sandsynligvis overhale Alexander Husum og blive den allerstørste dansktalende YouTuber nogensinde. Det er dog ikke kun subscribers, som Morten har mange af, men også visninger. Over 300 millioner visninger er noget, han kan være rigtig stolt af. Det svarer cirka til, at hele Danmark har set en af hans videoer 38 gange. Det er altså virkelig vildt, hvad en person kan udrette. Fact nummer 5. Det er blevet lidt af en tradition, at når jeg snakker med en YouTuber, så skal jeg da også lige nævne Guldtuben. Awardshowet for danske YouTubere. Til Guldtuben 2015 vandt Morten Årets Humor, som er en ret god pris at vinde, eftersom det betyder, at din video er ret sjov. Det ser ud til, at Morten også lavede underholdende videoer i 2016, da han igen vandt Årets Humor. To af de samme priser viser bare, at man er ekspert inden for det område. I 2016 blev det dog lidt vildere, da han til Zulu Awards vandt Årets YouTuber. Og hvad kan man sige? Det er jo den bedste pris, en YouTuber kan få. Mortens lille søster Naja Mønster vandt også i Guldtuben 2016, da hun gik hjem med prisen, der blev kaldt Årets Stjerneskud. Fact nummer 6. De fleste ser nok kun Morten Mønster som YouTuber, men han er også en forfatter, der har skrevet hele 3 bøger. I 2017 udgav han den første bog, som hedder Bubi, den talende hund. Bogen handler om Bubi, som er Mortens hund, og Morten, som skal stoppe en ond videnskabskvinde. Et år senere arbejdede Morten som en maskine og udgav 2 bøger. Bubi bliver f***ing stjerne og Bubi i vildmarken. Disse 2 bøger handlede også om Bubi og Mortens vilde eventyr. For at skrive disse bøger arbejdede han sammen med Merlin P. Mans, som både er børnebogsforfatter, tegneserieskaber, manuskriptforfatter og dramatiker. Så man kan vist godt sige, at han kan ret mange ting. At skrive børnebøger kunne han i hvert fald, for Morten og ham har udgivet 3 fantastiske bøger. Fact nummer 7. Enhver som ser Mortens sketches ved, at han har lavet mange forskellige karakterer, som han spiller. Den mest populære figur, som han har skabt, er nok Rita, som er lidt af en, hvordan skal man sige det, uintelligent blondine.
men på trods af hendes manglende kloghed, så er hun dog stadigvæk elsket blandt fans. Dette har nok også noget at gøre med, at hun næsten har været der siden starten. Den første video, hun dukkede op i, var videoen ved navn Min kæreste er sindssyg. Og her ser vi hende og Morten og... Men vent, det er ikke Morten. Nej, det er nemlig Mortens ven, der spiller Rita. Det er altså ikke indtil nogle videoer senere, at det er rent faktisk er Morten, der spiller hende. Måske var det meningen, og Rita har måske bare forandret sig en lille smule. Fact nummer 8. Så hvad er Morten Mønster? Jo, han er YouTuber, iværksætter, forfatter, skuespiller og spiludvikler. Dem, der har fulgt Morten i lang tid, ved hvad jeg snakker om. Yep, Unicorn Jungle. Unicorn Jungle var et spil, som Morten og hans ven Hans Peter lavede i 2016. Spillet gik ud på at svinge en enhjørning fra lian til lian gennem en jungle. Meget, meget simpelt. Dette spil var en stor succes og fik 50.000 downloads på 2 dage. Og det gjorde den nemlig nummer 1 på App Store. Desværre findes appen ikke mere i dag, og man kan slet ikke downloade den nogen steder. Men ægte Morten Mønster fans har nok spillet det spil og haft det rigtig sjovt med det. Her kommer et spørgsmål til dig. Har du lyst til at vinde et shoutout? Så bliv endelig hængende, for nu kommer quizzen, hvor du netop kan vinde sådan et. Først skal jeg dog lige nævne vinderen af sidste videos quiz, og det er... The Journalon. Stort tillykke. Du har besvaret alle spørgsmålene om de frygtelige dyr fra fortiden rigtige. Og derfor får du altså din plads i denne video. The Journalon har ikke lavet nogen videoer endnu, men hvis der skulle komme nogen i fremtiden, så tjek da lige hans kanal ud og smid måske et lille sub. Men videre til quizzen. Er du klar? Spørgsmål nummer 1. Hvor mange bøger har Morten skrevet? A. 2 bøger. B. 3 bøger. Eller C. 4 bøger. Spørgsmål nummer 2. I hvilke år vandt Morten priser til Guldtuben? A. 15 og 16, B. 17 og 18, eller C. aldrig. Spørgsmål nummer 3. Hvornår kom Unicorn Jungle ud? A. 2015, B. 2017, eller C. 2016. Har du alle svarene? Super! Skriv dem ned i kommentarerne, og så vælger jeg en tilfældig person med alle svarene rigtige og giver dem et shoutout i den næste video. Like og subscribe for at gøre dine chancer om at vinde 3 gange større. Denne video er også blevet foreslået af serier af denne kanal, så hvis der er et emne, som du gerne vil have, jeg skal snakke om, så kan du altid skrive det til mig. Ellers håber jeg, at du har lært noget nyt om Morten Mønster, og så ses vi i den næste utrolige video.